Hvorfor tog det Walt Disney-studierne 3 forsøg, spredt ud over 60 år, inden det lykkedes for dem at lave den her film? Hvorfor skiftede man instruktør undervejs? Hvad gjorde man for at finde alle stemmerne til den her film? Det er selvfølgelig skønheden og udyret, vi taler om. Det er den, det skal handle om i dag. Men inden vi nu går i gang, så vil jeg godt lige sige tusind tak til alle jer, der allerede ser med. Mange, mange tak for de vidunderlige beskeder, I har sendt vores vej. Hvis der skulle være nye, der kigger med, så vil jeg sige, at I er meget velkomne til at abonnere på den her kanal. Jo flere, der abonnerer, jo længere når vi ud med de her fortællinger om nogle af de film, som de fleste af os har et forhold til. Og som noget nyt, så kan du faktisk støtte det her projekt med at lave de her små videoer. Man kan gå ind på det, der hedder tier.dk og finde projektet her, og det skrives 10er.dk. Der kan man bidrage til, at vi kan udkomme og lave endnu flere af de her videoer, som vi elsker at lave, og som vi rigtig gerne vil lave flere af. Lad os begynde her. Skønheden og udyret, Disneys klassiker nummer 30. Det er en film, som jeg har rigtig mange minder fra. Det er en film, der betyder rigtig meget for mig, fordi det var den første Disney-klassiker, jeg fik lov til at instruere dialogen på, ude på det her lille sted, der hed Sun Studio i Københavns Nordvestkvarter, hvor vi havde dobbet Luftens Helte og en masse andre tv-serier. Men nu fik vi lov at prøve kræfter med den første biograffilm, altså af de rigtig store. Så vi var utrolig nervøse for, om vi nu kunne løse opgaven, om vi kunne gøre det godt nok. Det sjove er, når man dykker ned i historien om filmens tilblivelse i USA, så viser det sig, at der også derover var en række nye mennesker involveret i at skabe filmen. Det var jo sådan, at Roy Disney, Walt Disneys nevø, han insisterede på, at tegnefilm animation, det var altså kernen i The Walt Disney Company. Der var nemlig røster frem om, at man måske skulle droppe at lave tegnefilm og koncentrere sig om forlystelsesparkerne, og så bare bevare alle de gamle film. Men Roy E. Disney insisterede på, at der skulle liv i animationsafdelingen igen. Og derfor ansatte man Michael Eisner og Jeffrey Katzenberg. Og det var to mennesker, der kom fra Hollywood. De vidste en masse om at lave spillefilm. De vidste intet om animation. Og Jeffrey Katzenberg fortæller, hvordan han kommer ind til Michael Eisner på sin første arbejdsdag med en lille liste over ting, han tænker, han vil gå i gang med at lave. Og så siger Michael Eisner til ham, kom lige med herover til vinduet. Prøv lige at kigge derover. Kan du se den store bygning derover? Ja, siger Katzenberg så. Den bygning der, det bliver dit problem. Det var den bygning, Walt Disney han byggede, hvor alle animatorerne, de har deres hovedkvarter, der hvor de sidder og tegner. Og Katzenberg, han tænker, okay, og begynder jo så at gå over og tale med animatorerne, og begynder ganske langsomt at forstå, hvad det er, de laver. Men han gør en radikal ting, som animatorerne bliver meget overrasket over. Han siger, prøv at høre, vi skal lave spillefilm her på Walt Disney. Det gjorde man også, man havde spillefilm. Og animation skal vi selvfølgelig også lave, men jeg skal bruge de her lokaler til spillefilm. Så I bliver nødt til at rykke ud. Og de her animatorer var jo dybt rystede. De blev placeret i en lagerbygning i Glendale, fik selvfølgelig forhold, hvor de kunne sidde og arbejde. Det sjove er, når man taler med dem i dag, så siger de, der var altså nogle spøgelser ved at sidde i det her sted, hvor alle de store film var blevet skabt, og den her bygning, som Walt Disney havde lavet. Man kunne godt sidde og føle, jeg er ikke værdig til at sidde her, hvor alle de store har været. Så det at flytte derned og starte på en frisk, var på en måde en befrielse for dem. Det var ligesom om, at nu var det mere dem, der var på banen. Nu skulle de ikke føle, at de sad og arbejdede for Walt Disney, som var død, og hvad kunne han lide? Nu var det dem, der havde bolden. Så det, der måske startede med at være en forskrækkelse for dem, er der mange af dem, der siger, at det endte faktisk med at være en gevinst. Vi følte, at nu startede vi noget nyt. Og rigtig mange unge animatorer var kommet til lige direkte fra deres uddannelse, og det her var en af deres første opgaver. Makkerparet Howard Ashman og Alan Menken spiller en meget, meget stor rolle i skabelsen af det, der endte med at blive Skønheden og Udyret, som vi kender den. De kom lige fra den store succes med Den Lille Havfrue, og bliver så spurgt, om de vil arbejde på Skønheden og Udyret. Og Alan Menken siger, jeg havde fra starten en fornemmelse af, at det her,
det kunne blive rigtig, rigtig spændende, og at vi kunne lave noget, der fungerede rigtig godt. Howard Ashman bliver, er Jeffrey Katzenberg bedt om at ligesom overtage ansvaret for udviklingen af filmen. Og som Katzenberg siger, Howard Ashman havde et utroligt talent for ikke bare at tage de her eventyr og gøre dem til tegnefilm, men også det at gøre dem til moderne eventyrfortællinger, altså nogen, der var nutidige på en eller anden måde. Et kæmpe talent. Desværre var det jo sådan, at Howard Ashman døde, da de var næsten færdige med Skønheden og Udyret. Men Howard Ashman og Alan Menken går i gang med at skrive de vidunderlige sange, vi kender fra filmen. Og det, man kan sige om de sange, det er jo, at der ikke er en eneste af dem, der ikke er god. Altså, der er ikke en eneste af sangene, hvor man tænker, ja, nu må den godt snart være slut. De fortæller historier, de er levende, og de bliver fremført med en fantastisk energi. De fungerer. Man kan sige, at Alan Menken og Howard Ashman, de laver en musikalisering af det materiale, der ligger. De får simpelthen sat struktur på det. Det bliver nærmest som at læse et Broadway-show. Det var faktisk noget af det, mange af skuespillerne de observerede eller tænkte, da de så manuskriptet. Og der sker også det. Det er igen Howard Ashman. Han siger, vi skal have fundet stemmerne. Og jeg synes ikke, vi her i Los Angeles har de folk, jeg leder efter. Men i New York med Broadway, der har vi skuespillere og sangere med det talent og den måde, jeg tænker, den her film skal være på. Så modsat hvad man plejer, så rykker man simpelthen stemmeprøvene til New York. Der er, fortæller de, 5.000 skuespillere inde og give et bud på Belle. Og på samme måde mange af de andre figurer. Det er virkelig en grundig proces. Og der finder de så alle de her stemmer, som de vælger at bruge til at indspille de originale stemmer. Efter Snehvides store succes, der gjorde Walt Disney det, at han simpelthen var på udkig efter eventyr fra hele verden, som han kunne begynde at arbejde på og måske skabe nye film fra. Skønheden og Udyret var et af de eventyr, han købte rettighederne til. Man kan se, at der er blevet arbejdet på at skabe en film i 1930'erne. Det lykkedes ikke. Man henlagde det igen. Så har man prøvet igen i 1950'erne. Det kan man se nede i Disneys arkiver. Det lykkedes heller ikke. Så derfor kan man sige, var det her altså tredje gang, at man trak det her eventyr frem. Og hvad var det så, der var grunden til, at det lykkedes denne gang? Der sker i hvert fald det, at Peter Schneider, som er leder af animationsafdelingen, og Jeffrey Katzenberg, de kontakter Don Hahn og siger til ham, skal vi prøve en tredje gang, om vi kan lave en film ud af Skønheden og Udyret? Og man kan jo sige, hvad var problemet? Jamen problemet var egentlig, siger dem, der har lavet filmen, Skønheden og Udyret, som det eventyr, det var, i princippet var en pige, der blev inviteret til et middagsselskab med udyret. Så friede udyret, og hun sagde nej. Du skal spise middag med mig, og det er en ordre. Og det gentog sig et par gange, sådan lidt groft sagt. Der var ikke rigtig ret meget at lave billeder på. Og der var kun de her to personer. Så for at det kunne blive til en tegnefilm, måtte man simpelthen arbejde rundt om den her kernehistorie. Samtidig var alle enige om, at det er den største kærlighedshistorie, der nogensinde er blevet fortalt. Så der var jo et fantastisk materiale i den. Men hvordan kunne det gøres visuelt? Og hvordan kunne man forløse den historie? Det var den store opgave. Og som Don Hahn siger, jeg sagde ja til opgaven, men jeg skal love for, det blev en vild tur. Gaston giver et brøl, hvor de andre siger pip. Gaston giver en brøl, hvor de andre siger pip. Gaston giver en brøl, hvor ingen så farsk og så fint. Så vi ser jeg min arm som et lår. Hovedfigurerne i filmen er jo selvfølgelig Skønheden og Udyret. På et tidspunkt var der faktisk en diskussion. Jamen, er filmen egentlig Belles historie, eller er det Udyrets historie? Og der var det Howard Ashman, som kom med løsningen på det problem. Han sagde, det må være den figur, der gennemgår den største forandring, der er hovedfiguren. Det er vedkommendes historie, vi fortæller. Og den, der gennemgår den største forandring, er uden tvivl Udyret.
Og man kan tænke, at det ikke lige meget. Det er jo en historie om dem begge to. Jo, det er det selvfølgelig. Men alligevel er det for tegnerne og dem, der skaber historien, vigtigt at vide, hvem er det, hvis historie er det, som vi prøver at fortælle her. Og det er altså udyret. Da man så fandt på at udvikle det, der var rundt om skønheden og udyret, hvad har der været på slottet, og hvad der skete med dem, da udyret blev forvandlet, så var det, man fandt ud af, jamen hele personalet må jo også være blevet forvandlet. Og så begyndte man at arbejde med, hvordan er hushovmesteren? Hvordan er han kommet til at se ud? Han er jo sådan en, der altid holder styr på tiden og sørger for, at vi nu skal huske at gøre det og det og det. Det var meget nærliggende, at han skulle være sådan et lille ur her. På samme måde skulle vi have sådan en tjener-butler-type. Han skulle ikke være sådan, hvad kan man sige, en man brændte sig på. Men han måtte gerne være sådan en, der var passioneret. Og så fandt man på den her idé med også at lade ham være den romantiske type. Og så var det meget nærliggende, at han så skulle tale lidt fransk, fordi det forbinder man sådan lidt med at være romantisk. De bliver forelsket i hende, hun bliver forelsket i dem, og puff, fortryllelsen er hævet. Inden midnat er vi mennesker igen. Så det blev til Lumière. Så var der en idé, der kom fra Howard Ashman, som sagde, kunne man ikke have en tepotte? Og kunne det ikke være kunne tepotten ikke være sådan en britisk kvinde? Og han foreslog faktisk Howard Ashman, det skulle være Angela Lansbury, der lavede den originale stemme. Og hun sagde heldigvis ja til at lave den. Men jeg vender tilbage til stemmerne lidt senere. Vi går i gang med at finde de danske stemmer i marts-april 1992. Filmen skal have premiere til jul, så vi er ude i god tid. Hvis vi starter fra en ende af, så kan vi jo sige, at vi har indledningen af filmen, hvor vi skal have den her fortællerstemme, der skal sætte os på sporet af, at nu skal vi til at høre et rigtig spændende eventyr. Der var engang en ung prins, som boede i et vidunderligt slot i et meget fjernt land. Og hvem bedre end Nis Bang Mikkelsen med sin vidunderlige flotte stemme og sit store nærvær. Nis bliver godkendt som fortæller. Og det er jo en sjov lille ting omkring den her indledning. Den er der ikke i det originale eventyr. Det er noget, Howard Ashman finder på eller foreslår. Han vil gerne have, at udyret her skal være en tragisk helt. Og hvordan bliver han det? Jamen, det bliver han ved, at vi finder på en historie, hvor han opfører sig mindre pænt. Man forestiller sig, at han måske er den her unge prins på en 10 år, der bliver opsøgt en dag af den her gamle troldkvinde, eller gamle kone, som han så afviser. Og jeg tror, vi alle sammen kan genkende, man kan have en periode der, når man er ung, hvor man måske er lidt kæk og lidt hård i filten. Og jeg gider ikke det der. Og det bliver han så bare straffet for på en måde, hvor han bliver forbandet, hvor det hele bliver fortryllet, han bliver forvandlet til et udyr. Og dermed bliver historien også en historie om en fejl, man har begået på et tidspunkt i sit liv, som man får en lille bitte mulighed for at blive tilgivet for. Altså rosen, hvis du kan få nogen til at elske dig, inden det sidste blad falder, så vil forbandelsen blive hævet. Og det bliver jo en drivkraft i hele historien, når udyret, når han at blive frelst. Og på den måde bliver det faktisk en historie om frelse, om at blive tilgivet. Man har lavet en fejl. Skal man leve i skyggen af den resten af sit liv? Eller skal man være så heldig at få fortryllelsen hævet? Og det er jo en utrolig smuk fortælling, som er dybt rørende. Jeg tror, alle kan relatere til en vis grad af at have været i sådan en situation. Udyret i den danske version bliver Michael Birkjær. Michael er super dygtig ung skuespiller, og han kommer ind og laver et fantastisk bud. Og det er også vigtigt for Disney at høre, hvordan hans stemme lyder, når den bliver, hvad kan man sige, transformeret til den her udyrstemme. Det vil sige, rent teknisk gør man noget ved stemmen, og det skulle vi allerede gøre i stemmeprøven, så Disney kunne høre, hvordan lyder han, når hans stemme bliver puttet igennem det her teknik. Vores tekniker, Brian Vitøft, har en lille forklaring på, hvordan den her stemme skulle behandles. Det lyder som en ret umulig opgave at finde skuespillere, der både kan sige replikker og samtidig lyde som udyret. Har I måske nyde lidt med teknikken?
Vi har ikke snydt mere, end amerikanerne har gjort, hvis man kan kalde det at snyde. Vi har prøvet flere forskellige skuespillere igennem noget moderne elektronik, hvor man kører tonen ned. Altså, stemmen bliver dybere, bliver mørkere i tonerne. I Los Angeles Zoo har de optaget løver og tiger, forskellige brøl og knor og væs, og det har de så mixet sammen. Det har de så givet os på et separat bånd, og vores skuespiller har vi så kørt igennem den elektronik her, og blander det, så han bliver mere dyrisk at høre på, altså. Det nytter ikke. Hun er så smuk, og jeg er set op på mig. Figuren Belle, som vi ser her i sit almindelige tøj, og herover har vi hende i det festlige, flotte skrud, da hun skal ind og danse med udyret. En meget, meget vigtig figur, naturligvis, som selvfølgelig også har en kæmpe udvikling i filmen. Det er også Belles historie. Belle er, som de siger hos Disney, jo et eksempel på den nye prinsessetype, der blev introduceret, kan man sige, ganske langsomt, men i hvert fald dukket op i Den Lille Havfrue. Altså unge kvinder, som har deres egne drømme, som har deres eget liv, og som vælger at agere og handle. Hvor nogle af de gamle, tidligere Disney-prinsesser, det var ligesom om, der skete noget for dem, og så reagerede de. Men de her kvinder i de nyere Disney-film, de handler selv. De har selv nogle ønsker og nogle drømme. Og Belle elsker at læse bøger, og når hun møder Gaston, som meget gerne vil giftes med hende, så er det bare slet ikke det, hun vil. Da hun møder udyret, er hun bestemt heller ikke på den tanke, at de to skulle blive forelskede, men netop ved at tilbringe tid sammen med ham og, hvad kan man sige, opdage det, der ligger bag hans uhyggelige ydre og hans voldsomme temperament, så opdager hun pludselig, at hun udvikler følelser for ham. Der er en meget vigtig sekvens i filmen. Det var også igen Howard Ashman, der sagde, vi mangler at skildre det sted, hvor de bliver forelsket i hinanden. Og der er den der lille sang, hvor de synger Something There, der er noget der. Den lille sekvens, da de fandt på den, der var det ligesom om, der faldt det i hak. Nu kan vi se, hun er ved at falde for ham, og han er faldet for hende. Der er noget sødt, ja, næsten kært. Hos ham, hvis væsen var så voldsomt og så sært. Han virker rar, jeg er blevet som smør. Det er da mærkeligt, at jeg ikke så det før. På dansk er det Louise Fribo, der lægger stemmen til Belle, og det gjorde hun helt for rygen. Jeg kan huske, vi havde en lille udfordring, da vi indspillede, fordi Louise, hun var vant til, når hun stod på scenen, at sige, bogstavet R sådan meget tydeligt. Prins, prins. Og det fungerer fint på en teaterscene. Men når det kommer ind i en mikrofon, så har det en tendens til at lave sådan en krig-lyd, prins. Derfor måtte vi simpelthen arbejde en del med Louise, som blev helt overrasket over, at hun skulle øve sig i at sige prins, uden det der. Men det fik vi på plads. Jeg vil sige, at indspilningerne på den her film var en kæmpe fornøjelse. Det var så mange gode og dygtige kræfter, vi havde i studiet. Og så var det vores første Disney-klassiker. Så der er måske et ekstra lys omkring de her indspilninger. I hvert fald et vidunderligt arbejde. Og faktisk findes der et lille klip, hvor Louise står i studiet og synger en af sangene. Det kan vi måske lige se. Jeg længes ud mod fjerne horisonter. Jeg vil have liv og eventyr. Og jeg tænker ofte på, om der bare nogen så. Jeg vil meget mere, det var forkert. Nå, det var sødt. Makkerparet Gaston og Le Fou var selvfølgelig også rigtig vigtige figurer for, at filmen kunne fungere. De fortæller, at de arbejdede rigtig meget med Gaston for at finde ud af, hvordan han skulle se ud, hvordan han skulle være. Faktisk er Gaston jo, kan man sige, modbilledet på udyret. Udyret har det her udseende, som man bliver bange for, når man ser det, men viser sig at have det her indre skønhed. Hvor Gaston måske er sådan en distanceblænder, når man lige ser ham, tænker man, wow, muskuløs, flot, selvsikker, tandpasta, smil, det hele spiller for ham. Men viser sig jo så gennem filmen at have en side, der er ond.
Det var Per Højer, som er operasanger, der lægger stemme i den danske version til Gaston. Det gør han forrygende. Sangene er jo fantastiske, og hans stemme er sådan en, hvor man også tænker, wow, det spiller for den her mand. Jeg kan huske, da vi arbejdede, at Per, når han taler helt normalt, så har han ikke den her Gaston-stemme. Så vi må tit minde ham om lige at, i stedet for at sige replikken sådan her, så skulle han lige have den her stemme på. Og det lykkedes jo så helt forrygende. Men det var noget, han tit skulle mindes om. Så sagde han replikken sådan helt med sin egen stemme, og så må vi sige, åh, husk lige Gaston. Nå ja, Gaston, og så fandt han lige Gaston frem. Det behøvede vi ikke at sige til Lefou. Det var Jes Ingerslev, der lagde stemmen til ham, og Jes er jo en trænet dopper for det første, men også en utrolig dygtig, komisk, vidunderlig skuespiller. Så hans bud på Lefou, det sad lige i kassen, lige fra vi lavede stemmeprøven. Virkelig en vidunderlig præstation, den her lille tjener, som er undertrykt, men samtidig gør alt, hvad han kan for at please Gaston. En vidunderlig præstation. Hvis vi så vender os mod Mrs. Potts her, så fandt vi på dansk frem til Kirsten Senius. Kirsten Senius vil de fleste måske huske fra DR-programmet Anna og Lotte, hvor Kirsten sad mellem de to dukker. Kirsten har den her dejlige, varme stemme, som bare passede så perfekt til Mrs. Potts. Vi har også et lille klip, hvor hun er i studiet og arbejder med figuren. Så, barn. Alting ordner sig til sidst. Vent og se. Hør lige mig. Jeg står her og sluder løs, som om middagen laver sig selv. Mama. Jo, vist, Tip. Og så er det godt. Langsomt, skat. Mange tak. Så, barn. Alting ordner sig til sidst. Vent og se. Hør lige mig. Her står jeg og sluder løs, som om middagen laver sig selv. Kirsten, hvordan griber du sådan en figur ind som Mrs. Potts? Ja, det er jo et samarbejde med instruktøren. Og så er det ellers et spørgsmål om at tænke sig om og sige, hvad er det? Hvad er det her for en dame? Hvilken fysik hun har? Hun er en teapot i det her tilfælde, en rund pige. Men det er det fysiske. Men det, jeg selv synes, er det vigtigste at finde frem til, det er, hvilken følelse har hun, når hun siger noget over for den figur, hun siger noget. Altså, hvordan føler hun her, lige her i det her eksempel, hvordan føler hun over for Belle? Hvad er hendes følelser? Fordi jeg skal nødt til at finde den følelse inde i mig selv. Den lille chip får stemme af Daniel Kellermann. Han var på det her tidspunkt 5 år gammel, så det var noget med at sidde inde ved siden af ham, sige replikkerne, og så gentog han, og så sagde man måske, prøv om du kan være lidt mere glad, eller prøv at sige det lidt hurtigere. Og på den måde fik vi hans replikker i kassen, og der er jo ikke noget så rørende som en ægte lille barnestemme. Og så er det vigtigt at skabe en god, varm situation i studiet, så hvad kan man sige, barnet har lyst til at lege med på at sige replikker. Fordi nogle gange skal man jo sige det mange gange, og det skal man lige finde ud af, at det er den leg, vi leger. Prøv at sige det på den måde. Prøv at være lidt mere glad. Prøv at bruge lidt mere stemme. Kan du sige det lidt højere? Hvis du nu siger det til en, der står helt derovre, hvordan lyder det så? Man sidder egentlig og leger sammen med barnet. Det tager 3-4 gange så lang tid som at arbejde med de voksne, og vi arbejder ikke så længe ad gangen, måske maks en time. Det er til gengæld også 3-4 gange, vil jeg sige, så sjovt og anderledes og berigende at have de her små dejlige væsener i studiet. Han så skal kille mamma. Kille? Halløj! Figuren Clocksworth er jo også en af de utrolig vigtige figurer i filmen, og den danske stemme blev John Han Petersen. John Han Petersen er en vidunderlig skuespiller, og han var en af dem, som var med på mange af de her tidlige Disney-produktioner, også tv-serierne. Han spiller fyrst Igor i Bubibjørnene. Han lægger stemme til Joachim von And i Rip, Rap og Rup på Eventyr, og så er han selveste figuren Peter Plys i den nye Peter Plys-serie. Det viser også de her tre figurer, jeg lige har nævnt, og så kommer Clocksworth her oveni, hvor forskellig John var i stand til at spille skuespil med sin stemme, hvor forskellig han kunne lyde. Her var det den her lidt nervøse og opfarende og temperamentsfulde mellemledertype, kunne vi godt kalde ham, hushovmesteren, som han lavede underlig stemme til. Vi har også et lille klip fra studiet med ham.
Tja, der er jo det så vanlige. Blomster, chokolade. Løfter de, jeg tænkte mig holde. Okay, John, det var fint. Pausen mellem blomster og chokolade er lidt mindre. Og så gør han noget til sidst. Han ligesom siger holde. Så ligesom lige kan få den der slut... Ja, hvor han ligesom rejser sig op også, ikke? Ja, nemlig. Ja. Hvis du lige kan få den med, så er det flot. Tja, der er du så vanlige. Blomster, chokolade, løfter, det kan tænke dem at holde. Oh, nej. Så er vi nået til Lumière. Lumière her, den skønne. Ja, han er jo egentlig den, der står for, hvad kan man sige, når der skal dækkes op, og når der skal være fest og så videre, ikke? Og han har jo den her, blandt andet den her fantastiske sang, Vær vor gæst. En lille sjov historie fra originalfilmen er, at man faktisk først havde tænkt, at Vær vor gæst skulle synges til Maurice, altså Belles far, når han kommer ind som den første på slottet. Og der var faktisk tegnet og det hele. Og så, da de viser det, de har lavet for gruppen, så er der en, der siger, undskyld, men det er en super fantastisk sang, men er den egentlig ikke sunget til den forkerte? Vil det ikke være endnu bedre, hvis den blev sunget til Belle, når hun dukker op på slottet? Og de siger bare, det har du ret i. Og så laver de simpelthen nogle af ordene om i sangen, så det passer til, at nu bliver det sunget til Belle i stedet for til faren. Og på den måde falder endnu en af de mange prikker på plads, der gør, at filmen i dag har den magi, som den har. Preben Christensen bliver godkendt til den her rolle, og han gør det som altid forrygende og lægger selvfølgelig lidt fransk accent på, som også originalen har, for at give den her franske tone af romantik, charmeur osv. Der er et lille klip, hvor han arbejder i studiet, både et, hvor han er i gang med dialogen, men jeg synes også, I skal se, hvordan det ser ud, når man står og skal synge den her fantastisk krævende sang, Vær vor gæst. Med. Vi vil sørge for, at du sover som en hest. Vi gør dig tryg og glad, men først skal du have mad. Så vær vor gæst, vær vor gæst, vær vor gæst. Ja, vær vor gæst. Ja! Fedt! Bravo! Have you thought that perhaps this girl could be the one to break the spell? Of course I have. I'm not a fool. Godt, så de bliver forelsket i hende, hun bliver forelsket i dem, og buff, fortryllelsen er hævet. En midnat er vi mennesker igen. Herre, har du tænkt på, at hun måske er pigen, som kan hæve fortryllelsen? Selvfølgelig har jeg det. Så er der selvfølgelig en række mindre figurer i filmen, og jeg kan måske lige nævne Frøken Fjerkost, det er Michel Bjørn Andersen, der lægger stemmen til, Tante Garderobe af Judith Rotenborg, Dr. Grumme, der har vi Kjell Nørgaard ind og være skræmmende uhyggelig der, og så lægger jeg selv stemmen til boghandleren i filmen. Og der er en lille historie med det. Jeg spurgte Disney, om jeg måtte give et bud på den rolle, for min far var boghandler. Jeg tænkte bare, at jeg havde lyst til at give et bud på den rolle som en lille hilsen til min far, som jeg havde mistet på det her tidspunkt. Det fik jeg lov til, og det er jeg stadigvæk utroligt taknemmelig for. For lige siden er jeg aldrig stødt på en rolle i en tegnefilm, der hedder Boghandler. En af de ting, der også gjorde den danske Skønheden og Udyret til en fantastisk oplevelse, det var vores chef, Svend Christiansen, chef for Sun Studio. Han var jo oprindelig musiker, er stadigvæk musiker. Hans idé, da han hørte Skønheden og Udyret, var, at i stedet for at have en række korsanger inde, så ville han have et kor ind. Fordi et kor, der er sammensunget og på en eller anden måde ligger på et højt niveau, allerede når de går ind i studiet og ikke først skal til at lære at klinge sammen, det kunne være, mente han, et stort plus. Så han kontakter John Højby og Tritonhuskoret. Og jeg skal love for, at vi fik nogle fantastiske indspilninger ud af det. John Højby er jo så sanginstruktør på Den Danske Skønheden og Udyret, og udover at instruere sit kor, så instruerede han også, når skuespillerne, sangerne, skulle ind og synge deres sange. Igen et stykke arbejde, som bare mundede ud i et resultat, hvor jeg kan huske, nogle af anmeldelserne skrev, for første gang i mange år kunne vi faktisk høre, hvad koret sang. Og det var jo en kæmpe cadeau til det arbejde, som John Højby lavede. Vi har et lille klip, hvor
koret er i studiet. Og nu er vi nede i det nye Sonstudie, som vi rykkede ned i under de her indspilninger. Vi boede på Dorteavej nummer 10. Nu er vi rykket ned i en stor bygning, en gammel malingsfabrik, der ligger på Dorteavej nummer 4. Og der ligger studiet den dag i dag. Så det er det helt nye sangstudie, der er filmet i her. Bells far, Maurice, får stemme af Poul Bundgaard på dansk. Og det var en af de sidste roller, Poul Bundgaard var i studiet at lave. Han kommer i studiet til stemmeprøven og ser figuren og siger bare med det samme, jamen han ligner jo mig, siger han. Og jeg skal love for, at han gjorde den rolle til sin. Det er en vidunderlig præstation. Der er et lille klip, hvor I jo også kan se, hvordan filmen så ud nogle gange, når vi skulle starte med at dubbe den. Den var faktisk ikke tegnet helt færdig. Så jeg har et lille klip her, hvor I kan se stregtegningerne. Grunden til, at vi stadigvæk kan arbejde med dubbingen, er jo så, at replikkerne, dem kan vi høre, og vi kan også se både øjne og mundbevægelser. Og på den måde kan vi godt starte med at lægge dansk tale på, uden at filmen er blevet farvelagt. Nå, så du er kommet for at klo på udyret? Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil bare finde et sted at være. Jeg skal give dig et sted at være. Nej. Da de skulle skabe den originale Skønheden og Udyret i USA, der startede de faktisk med at vælge en britisk instruktør, Richard Purdom. Og hele holdet, der var med i starten, de fløj til London og boede der et halvt år, hvor de begyndte at tegne og udvikle på historien. Richard Purdom havde et reklamestudie, hvor han blandt andet også selv havde en fantastisk fin streg. Og de første tegninger her, som kom fra hans studie og var det bud, han havde på Skønheden og Udyret, det blev en meget mørk fortælling, der foregik i 1700-tallets Frankrig, med meget stor sådan, respekt for det tøj, man havde på dengang. Og faktisk kom der 20 minutters færdig film ud af det, i hvert fald en skitse til, hvordan den her film skulle være. Efter det halve år flyver de så tilbage til USA og præsenterer det, de har skabt for cheferne Katzenberg og Snyder. Don Hahn er med til den screening, hvor de kigger på de her 20 minutter. Og han kommer så tilbage til animatorerne, så siger han, jeg har en god nyhed, og jeg har en dårlig nyhed. Den dårlige nyhed er, at de har forkastet alt, hvad vi har lavet. Vi skal starte forfra. Den gode nyhed er, at vi skal til Frankrig. Vi skal til Loire-dalen og lave research. Og så rejser de til Frankrig og fotograferer slotte og drikker lidt vin og fornemmer den der stemning, som skal ind og være baggrunden for det eventyr, de skal lave. Og Richard Purdom får at vide, desværre, vi synes ikke, den retning, filmen tager, er den, vi er ude efter. Så han stopper med at arbejde på filmen der. Så kan man tænke, er det noget, der sker hver gang? Er det usædvanligt? Er det ikke forfærdeligt? Faktisk er det meget almindeligt i animationsbranchen. Walt Disney gjorde det selv. Da de var et halvt år inde i Pinocchio, der stoppede han de mennesker, der var i gang, og sagde, jeg er ikke tilfreds med den måde, det tegner det her, og jeg er heller ikke glad for de tegninger, I har fundet frem til at lave af Pinocchio. Det er ikke den idé, jeg har inde i hovedet. Og man skal ikke tænke, at det er sådan noget meget katastrofalt noget. Det er faktisk meget almindeligt. Det er kunstnerisk arbejde. Nogen bliver sat i gang, de kommer med deres vision, og hvis den, der skal udsende filmen, siger, det er måske ikke den vision, vi havde i tankerne, så er det meget almindeligt, at man sætter nye folk i gang. Det skete også her. Man fandt to helt unge instruktører, som faktisk lige havde instrueret en kortfilm på 6 minutter, kontaktede dem og sagde, kunne I tænke jer at lave Skønheden og Udyret? De to unge storykunstnere, Kirk Weiss og Gary Trousdale hedder de, blev altså kontaktet, om de ville lave Skønheden og Udyret. Og de fortæller, hvordan de var fuldstændig overrasket. De var meget nye og grønne, og som de siger,
vi var godt klar over, at det her, det var once in a lifetime. Altså en chance, man ikke får så mange gange i livet. Vi var utrolig nervøse for, om vi kunne klare det, men vi valgte at sige ja, fordi det her, det var simpelthen for stort. For at lette presset lidt på dem, så kaldte man dem faktisk i starten for fungerende instruktører. Det vil sige, de fik faktisk sådan et halvt års prøvetid, sådan at man kunne tage dem af igen, hvis det ikke fungerede. Og jeg kan egentlig relatere lidt til det her med at være nervøs for, om det nu kunne lykkes ved at tænke på min egen situation. Det var min første Disney-klassiker, og alle på studiet var selvfølgelig opsatte på, at vi skulle gøre det så godt som muligt, men var det godt nok, det vi kunne? Vi havde fået noget selvtillid. Disney var meget glad for vores tv-serie-dubbinger. Men det var jo noget andet at komme op på det øverste niveau her. Og jeg kan huske, vi havde besøg fra USA, og der ville vi så vise noget af det, vi havde indspillet. Og vi gjorde meget opmærksom på, at vi havde ikke editeret det helt på plads. Det kunne godt ligge lidt skævt. Så viste vi det, og så sagde amerikaneren der, det her, det ser jo fremragende ud, kære venner. Og ved I hvad? Altså plus minus et frame, det skal I ikke tænke på. Det ligger allerede rigtig flot i synk her. Og det var sådan en indikation på, at vi havde fat i den kvalitet, som de var ude efter. Og vi endte der også med at lave et resultat, som de var meget, meget glade for derovre. Og når jeg ser Skønheden og Udyret i dag, er jeg også stadigvæk glad, meget glad for det arbejde, vi fik lavet. Men mens vi lavede det, var vi hele tiden lidt usikre på, om det nu var godt nok. Der sker så det med de to unge instruktører her, at de bringer en masse glæde og energi ind i arbejdet. Og de har virkelig sans for at få historien til at blive underholdende. Og hvad kan man sige, mange af de elementer, vi ser i filmen i dag, kommer fra de to. Animatorerne roser dem og siger, at da de kom med på holdet, så var det ligesom om, at der skete et stemningsskift, og vi begyndte alle sammen at tro på, at vi var ved at lave en rigtig god film. Og efter et halvt år, så blev de så kaldt ind til møde med Jeffrey Katzenberg og Peter Snyder, der sagde, at det vi har set, I har lavet, jeres storyboards, hele jeres idé om, hvordan filmen skal være, det er vi meget tilfredse med. Så fra nu af er I ikke længere fungerende instruktører, nu er I instruktører. Da Skønheden og Udyret første gang blev vist for et publikum i USA, sad flere af animatorerne og Roy Disney og Jeffrey Katzenberg og Michael Eisner oppe i et operatørrum, hvor de kunne følge med og også på den måde bemærke, hvordan der bliver reageret ned i salen. Kirk Weiss fortæller, hvordan de var fuldstændig overrasket, begejstret over, at efter det første nummer, efter Bells og Gastons flotte præstationer, koret og hele landsbyen, så klappede publikum. Det var man ikke vant til, at man gjorde en biograf, og det fortsatte under hele visningen. Var der steder, hvor publikum klappede? Hvis de havde været i tvivl om, det de havde lavet, var noget, der faldt i god jord, så var de det ikke efter den visning. Og Kirk Weiss fortæller, hvordan han pludselig mærker en hånd, der klapper ham lidt på skulderen. Det er så Roy Disney, der ligesom siger, det lykkedes det her. Som han siger, det var et kæmpe øjeblik i mit liv. Og vi var så glade for, at publikum tog sådan imod den. Det gjorde de også i de kommende uger, måneder, ved biografbilletluerne. Den solgte massevis af billetter. Der kom nogle fantastiske anmeldelser. Det var ligesom om Skønheden og Udyret forandrede på en måde lidt animationsverdenen. Efter Skønheden og Udyret blev det aldrig det samme igen. Filmen blev nomineret og vandt en Golden Globe, ikke bare for bedste animationsfilm, men for årets bedste film. Det var også noget nyt, at tegnefilm pludselig kunne komme ind i feltet af de bedste film fra året, der var gået. Blev også nomineret som bedste film til en Oscar. Vandt ikke, men alene det at blive nomineret var stort. Det fejrede de også på studiet med champagne. Det var som om, siger en af dem, at vi var sådan lidt Hollywoods stedbørn. Vi var sådan dem, der lavede tegnefilm. Men nu kom vi pludselig på banen, og man sagde, I er jo ikke bare tegnere, I er filmskabere.
Og det gjorde også, at vi de kommende år ser andre filmselskaber gå i gang med at lave animationsfilm. Og som en af dem siger, og det var vi kun glade for, for er der noget, vi bliver bedre af, så er det at få noget konkurrence, nogen at sammenligne os med. Og vi kan jo bare tænke på i dag, hvor mange tegnefilm og hvor mange filmselskaber, der beskæftiger sig med at lave det i dag. Det startede alt sammen med Skønheden og Udyret. I de danske biografer var premieren op til jul 1992, og også her var der meget stor begejstring for den film, der gik i de danske biografer. Vi, der havde været med til at lave den, var lettede, vi var glade. På den måde kan man sige, at det, der startede med stor nervøsitet, og kan vi nu gøre det godt nok, det endte med en rigtig, rigtig god fornemmelse og oplevelse for os alle sammen. Det var alt for i dag om den vidunderlige film Skønheden og Udyret, hvor det hele begyndte, i hvert fald for mit vedkommende, i forhold til at instruere Disney-klassikere. Hvis du har lyst til at høre flere historier og anekdoter fra livet i dubbingstudion, så har du faktisk mulighed for at komme ind og høre et foredrag, jeg tager ud med i øjeblikket, som hedder Manden med de tusinde anekdoter. Tak for nu. Pas på jer selv. Og husk, pom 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 pom, det skal nok gå.